Husk, det er de to andre, Preben Christensen og Thomas Eje, der er gæster hos Meyerheim næste lørdag. Og lige nu er det Torben Reckendorf og en vis herr Steffensen. God aften og velkommen til programmet, hvor pointgivningen er så uretfærdig, at kun skattelovgivningen er værre. I vores støvsugning af ugens gigantiske nyheder er vi standset ved meddelelsen om, at Skoda har åbnet et reservedelslager i Danmark. Og en privatoptagelse af Kai Ikast viser, at han allerede som ung havde et bud på en tunnelløsning i Øresund. Og Greenpeace prøver nu også at redde havets døde dyr. Ved siden af Erik Clausen finder vi i aften en konservativ politiker, der allerede i en ung alder var så politisk bevidst, at han som avisbud nægtede at aflevere avisen til naboen, fordi han var kommunist. Torben Reckendorf, velkommen. Var du kommunist, eller var det var naboen, der var kommunist. Og du var bladbud. Hør nu efter, det var jeg skal naboen. Skrive det til dig ved lejlighed, ja. Og ved siden af Mette Lisby sidder en mand, der har været så venlig at træde ind på afbud fra Lisbeth Dahl, så fra nu af har han vel 4-5 ægteskaber til gode. Ole Steffensen. Ugens nyheder har affødt alskens forskellige billeder, hvor et skønsomt udvalg kommer her. Erik og Torben, her er en ny form for jogging eller sådan noget lignende til jer. Det er Dansk Blindesamfund, der træner med sin nye, storstilede træning, og de prøver at få en fastlønnet politifunktionær til at bevæge sig. Så. Her ser vi nu, at der er en hundeudstilling, og de skal se, de hunde kigger efter et godt lår. Det er politidirektøren, det har han begået. Ja, han leder efter sin pistol. Jeg tror parer. Den har spist pistolen. Nej, den har gjort det. Det ved jeg ikke, hvad den har. Hov, der er vi. Ja, det er svært. Det gik jo meget hurtigt. Ja, det synes jeg, det gik enormt godt. Det gik enormt hurtigt. Jeg tror, det var demokratiet, der var ved at udfolde sig i stedet over Jylland. Ja, hen i Esbjerg. Nej. Nej, men det kunne man godt have troet. Ja, det er også det, vi tror. Jeg tror, at der var nogle af billederne, der var fra Esbjerg. Det skulle faktisk illustrere noget andet. Nå, jeg kunne lugte, at jeg kunne lugte, at de var fra Esbjerg, eller også fiskene, nej. Var det dig? Ja, fiskene. Du tænker på fiskene? Ja, fiskene. Ja. Ja. Okay, jeg vil godt give jer et point for og, for hvad? Ja, det ved jeg egentlig ikke. I aner heller ikke, hvad det er, vel? Nej, altså jeg troede også på Esbjerg. Ja, det tror jeg. Alle tror på Esbjerg. Så de giver så tre point. Ja, to tre. Det var historien om, at politiets hundefører gik i strejke, fordi de bliver beskattet af 1000 kroner. Det var ikke, de stod der. De stod der. Det var før de strejkede. Man kan jo ikke... Altså, man kan jo ikke... Man må se, man kan... Der var der ikke nogen hunde, der var i strejke. Man kan da ikke illustrere... Ja, jeg er helt enig. Man kan da ikke illustrere nogen, der er gået i strejke. Øjeblik, i øjeblik, sådan er altså 4-1 til holdene mod dig. Jeg foreslår, at vi tager det ene point frem, som han har. Ja. Okay. Har jeg nu fået også point? Han får også point. For hvad? Ja, det ved jeg ikke. Han får også løn. Hvad er præmien for det her, ved du det? Ja, vi kan vinde klokkeradio. Nå, ikke desto mindre, så var det den historie, som jeg omtalte, fordi de er sure over hundeførende, nemlig at de bliver beskattet af de 1000 kroner om måneden, som de får for at holde hund. Hundeføreren sagde, at de fortsat ville udføre normalt politiarbejde uden hundene. Politiets ledelse var dog betænkte ved, at betjentene arbejdede uden nogen til at holde i den anden ende af snoren. På spørgsmålet om, hvordan man vil tøjle ophidsede folkemængder uden hunde, siger en talsmand for politiet. Det ved jeg ikke. Det må blive et skud. Mette og Ole, her er en kvinde til jer, som er næsten stoffri. Aha. God dog. Det må være fra det sociale topmøde. Det er det. Ja, det er hvordan man viser, at man, selvom man er fattig, kan man klare sig alligevel. Ja, man kan tage fiskenet på. Og hvis man tager lidt på, så kan man fylde kjolen ud.
alligevel. Det spiser nok. Og det er fra der apotek. Og så er der slankepiller, så man kan sådan blive inde i kjolen. Det er de gambianske narkohandler på Vesterbro, der er på vej til et topmøde. Eller også er det det engelske parlament, der har klædt sig ud sådan rigtig festligt. Ja, det tror jeg. I dagens anledning. Ja. Det var enormt godt, ja. Ja. I sagde modeller, gjorde I? Modeller og piller. Og piller var der også. Modeller og piller. Det handler det jo også lidt om. Okay. Altså, hvis jeg kan få 3 point, vil jeg gerne støtte dem, at der var nogle piller. Kan hjælpe? Så kan du ikke. Ja. Nej, det kan jeg ikke. Du har 1 point i forvejen. Det er rigeligt. Jeg har et forslag til Mette Lisby. Den kjole, vi så, sådan en skulle du tage på næste gang. Ja. Den første. Den første. Den første. Den første. Godt, jeg kan godt komme i næste uge også. Kan du det? Jeg kan godt gå i sådan noget tøj, Clausen. Altså, hvis du er lige så stor i buksen, som du er i kæften, Clausen, så kan det godt være, at vi kan. Ja, modellerne. Ja, det var det med modellerne. Det var sådan set rigtigt nok, ja. Og hvad var det med de modeller? Jo, til socialt topmøde. I virkeligheden så handler det jo om, at modellerne til synligheden er på kokain og sprut og sådan. Der var ikke noget sprut, så vidt jeg kunne se, men der var nogle piller. Ja. 2 point. Det må I godt få 2 point for. Det var nemlig fuldstændig rigtigt. Det var. Det var kedeligt.